Den her kniv her, Emily Sapphire, det er Medusas kniv i min inventory, den har kostet. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til denne video. Inden videoen lige starter, så skal jeg huske at sige, at den er betalt sponsoreret af OnePlus Danmark. Som I kan se, så står jeg nede på havnen i Aalborg i dag, og det er fordi, at jeg tænkte, at der er jo coronakarantæne og sådan noget der. Vi skal lige udenfor en gang, og så lige ud og bevæge os. Og det er faktisk ret paradoxalt i forhold til den video, vi skal lave i dag, fordi jeg skal lave en inventory showcase i Counter-Strike. Og som sagt, så er videoen sponsoreret af OnePlus, og det er fordi, at OnePlus de har udgivet to nye telefoner. De har udgivet en OnePlus 8, som vi kommer til at tage udgangspunkt i dag, og så er OnePlus 8 Pro, som er en lidt mere hardcore storebror, som har det hele. Men grunden til, at vi laver en inventory showcase med OnePlus, det er fordi, at de har udgivet den her telefon, og som I måske kan se her på, fordi det er rigtig svært at vise på video, men den ligner altså simpelthen Fate skinnet for Counter-Strike, har jeg i hvert fald sådan lidt set den til. Så jeg tænkte, okay, jeg har en rigtig god inventory CSGO, og jeg spurgte sådan OnePlus, hey, I har udgivet en ny Fate-telefon. Kan jeg ikke lige få den til en video? Det var de mega friske på, så det er det, videoen kommer til at handle om i dag. Når jeg kommer til at gennemgå min Counter-Strike inventory, som jeg viser her på telefonen, så hver gang der kommer et Fate-skin, så vil jeg fortælle en af de fede features, jeg synes, der er ved den her telefon og den her telefon. Så jeg tænker faktisk, at vi kommer i gang med videoen. Okay guys, som I kan se her på skærmen, så kan I se, at jeg har en inventory her på Counter-Strike. Jeg har simpelthen den op på telefonen i dag, fordi vi skal ikke sidde derhjemme og kigge på mine skins. Jeg skal nok smide noget ind i redigeringen bagefter, men vi skal bruge telefonen her til lige at kigge mine skins igennem. Og det er OnePlus 8'eren. Jeg tænker, vi går igennem CSGO inventory, og så går vi en lille tur imens. Skal vi lige tage noget her, bare lige som det første. Jeg har den her. Det er en Karambit Doppler, bedre kendt som en Ruby, fordi at den har simpelthen det her helt røde look. Og den er top crisp. Den kostede mig 14.500 kroner, og det tænker jeg nok, okay Jax, det er vanvittigt dyrt på et skin. Men det er så fordi, at man kan sige, at jeg har noget opsparing, jeg går med, og jeg kan godt lide at spille Counter-Strike, og Counter-Strike skins, de stiger rigtig meget i pris lige nu. Så det vil sige, at selvom jeg har brugt 14.500 kroner på den her for en uge siden, så koster den altså 15.000 kroner, hvis jeg sælger den lige nu. Så lige der er der tjent 500 kroner, kan man sige, hvis jeg vælger at sælge den. Så man kan lidt sådan, på samme måde sige det som aktier. Så det er også derfor, jeg har sådan en stor inventory i CSGO, og så fordi jeg synes, det er et fedt spil. Hvad har vi mere? Jeg tænker, at vi går lidt ned i inventoryen, fordi der er noget af det, jeg købte tilbage i sommer, og det er steget rigtig meget i pris. Det her, det er en havl. Den er lækker. Den kender jeg godt, hvis I spiller Counter-Strike meget. Men havlen her, den er minimal wear, og den kostede mig faktisk kun 4.800. Hvis man skal købe den her i dag, så koster den lige omkring 10.000 kroner. Det er altså, og den har kun ligget i min inventory siden sommer, så det er altså ikke helt dumt. Jeg tænker, det næste skin vi tager, det skal lige være et Fate skin, fordi vi skal lige nævne noget fedt omkring den telefon her. Vi tager Bowknife Fate. Den kender jeg nok godt. Bowknife Fate her, der er ikke så meget at sige om den. Fed kniv, I kan se den på skærmen også, men ja. Vi skal jo så til en feature, som jeg synes, der er fed omkring den telefon her. Det første, jeg nok vil nævne omkring både OnePlus 8 Pro og den her, det er nok fingerprintscanneren i skærmen. Det er jo nok sådan lidt en selvfølge, fordi det har alle Android-telefoner stort set i dag. Men I ved godt, der er nogle andre telefoner, jeg behøver ikke nævne hvem, der bruger ansigtet kun. Og det er bare at lægge en fingerprint i skærmen, og det går så sindssygt hurtigt, fordi jeg lægger fx min finger her på skærmen, bum, og så ind på telefonen. Det går bare så sygt stærkt. Det var en fed feature, og den er både på 8 Pro og den her. Jeg har jo også en Tiger Tooth her, og den købte jeg faktisk tilbage i sommer, så den er også steget rigtig meget. Jeg tror, jeg købte den for omkring 1.900 kroner. Og skal du købe den i dag, så koster den mellem 25 og 3.000 kroner. Så det er altså også lige 500 kroner, jeg tjener på at have den i min inventory. Det samme med min Emily Bionet Tiger Tooth. Den er også rigtig glad for, og den købte jeg også tilbage. Den har faktisk haft i lang tid. Den har bare ligget i min inventory. Så den er forholdsvis gammel efterhånden. Den har jeg også købt for ingen penge på det tidspunkt. Mange af tingene de er stadig i pris jo. Hvad har vi mere? Jeg har en minimal wear fire serpent. Den har jeg fået for lidt tid siden. Faktisk så vil jeg gerne hen på min fire serpent fra afprøvet marken. Fordi den købte jeg for 950 kroner. Og til jer, der stadig spiller Counter-Strike, til jer, der interesserer for skins. 950 kroner, det koster den ikke mere. Den koster omkring 2.000. Er en ret god pris. Men jeg vil sige, 1.800, det er ikke helt dumt. Så det er næsten 100% fortjeneste på den, hvis jeg vælger at sælge den selvfølgelig. Hvilket er ret crazy, guys. I kan godt se, mange af de her ting her, det er altså economy is booming. Jeg tænker, det næste skin her, det er altså en survival knife. Det er en af de nye knive. Jeg har ikke spillet CS i mange år faktisk. Så kom jeg lidt tilbage her for et års tid siden, hvor Fortnite det så sådan lidt semi-dødet ud. Fordi det var ikke sjovt for mig at spille mere. Så jeg hoppede tilbage på Counter-Strike. Så det her det er en af de lidt nyere knive. Survival knife Fate. Den er så også rigtig fed. Den var lidt krydret, men jeg tænkte, den er fed, jeg skal have en Fate-kniv, fordi jeg synes, det er. Den er meget classic, fordi den har været der i lang tid. Doppler, det er jo lidt en af de nyere, men Fate-skinsene, de har været der i lang tid. Så med en Fate-skin skal vi også have en feature. Skærm, guys, den er altså på den her. Der er den 10fps 90 Hz. Allerede der 90 Hz, det er grineren. Og hvis I ikke ved, hvad det betyder, så betyder det, at bare det ser rigtig smooth ud. Hvis I nu spiller Counter-Strike på jeres computer, og I har prøvet en 60 Hz skærm, og I har prøvet en 144 Hz skærm, så ved I godt, at 144 Hz er så meget bedre at spille på. Og det samme med den her, hvis man nu også spiller på telefon, det kan man også. Den her har 10fps 90 Hz, og den store bro her, den har 120 Hz og 1440p på samme tid. Nu nævner jeg ikke nogen navn, men det er der andre producenter, der ikke kan finde noget at gøre på samme tid. OnePlus, de markser ud.
Det er sådan, det skal være. Hvad skal det næste skin være? Hvad skal det næste skin være? Jo, vi tager en af de store drenge her. Som I kan se, jeg har både en Dragonlord afprøvet i marken her, og jeg har en Dragonlord afprøvet i marken her. Jeg har faktisk to, og det er fordi, den første jeg købte, den købte jeg for 5.800 kroner, tror jeg, tilbage i sommer. Og den koster stadig 10.000 nu, så den er også steget rigtig meget. Den har så været lidt frem og tilbage i forhold til, at jeg skulle lave nogle trades osv., så den har jeg ikke mere, den første. Men jeg har den her, som har en float value på 0,27. Det havde den første, jeg havde ikke. Den havde meget dårligere float, så det vil sige, den er bedre, den her. Og den har jeg så to af, og det ikke spørger mig for. Jeg skal have traded den anden også ned til et, kan man sige, et andet skin. Så ja, også rigtig god pris, jeg fik på den dengang. Og så den her Glock 18 Fade her, den købte jeg for no bullcrap, ikke? 1.500 kroner. Og I kan se på skærmen her, hvad den koster på Steam-markedet i dag. Og det er helt åndssvagt, at de her skins har nogen af dem der afsted. Det er voldfedt. Og det er en fade, så det betyder, at vi skal hen og så finde en feature, vi godt kan lide. Og jeg var allerede i gang med at snakke lidt omkring, at wireless charging, det er rigtig fedt. Det har 8'eren desværre ikke. Så hvis du gerne vil maxe ud og have wireless charging, og det er virkelig noget, du har brug for, så gør du det på 8'eren. Og det er ikke bare wireless charging. Det er 30 watt. Det vil sige, at begge telefoner de har 30 watts ladning normalt. Det vil sige, at når du lader telefonen, så går den fra 0 til 60 på 30 minutter. Det er rigtig hurtigt. Hvis du så wireless charger den her, så går den fra 0 til 50% på 30 minutter. Så der er lige 10% strøm, du lige mister. Men altså, det går stærkt, og du mærker ikke forskel. Og det er altså, det er fedt. Lad os hoppe tilbage til skinset, guys. En rigtig perle. En, jeg er rigtig glad for. Jeg har lige fået den her. M9 Doppler Sapphire. Altså, guys, den er lækker. I forstår det simpelthen ikke. Den her kniv her, M9 Sapphire. Det er min dyreste kniv i min inventory. Den har kostet 25.000 kroner. For et skin i Counter-Strike. Det lyder helt absurd. Men efter jeg købte den her, så er den allerede steget $400 i pris. Så, altså, stonks. Det kan kun gå en vej opad. Så det er en virkelig dyr kniv, og jeg kender mig sikkert, at det er idiot. Så guys, hvis jeg en dag skal flytte lejlighed, så har vi indskudt lige her. Okay, hvad siger vi det næste er? Jeg har en Butterfly Fade. Butterfly kniv. De er fandme sted. Dengang jeg spillede Counter-Strike rigtig meget, så kostede en Butterfly Vanilla 200 euro, tror jeg. 150 euro. Nu koster det sådan 600 euro. Butterfly Fade er næsten op på 1000 euro. Butterfly kniv er sted vold meget. Og de er også virkelig fede, synes jeg selv. Fade kniv, det betyder, at vi skal hoppe over på en feature, jeg godt kan lide. Og jo, det her, det er faktisk en meget mærkelig ting. Og det her, det hører lidt under softwaren. Fordi vi skal lige snakke lidt om softwaren. OnePlus har Android. I kender nok godt Android. I har nok jeres ting, I tror om Android. Men faktisk, så er Android på den her langt bedre, end hvad I går og tror. Og det er jo ligesom, kan man sige, en del af softwaren. Men også en del af softwaren, som jeg også vil vise jer på skærmen. Det er, at når man scroller til siden her, så er der den her informationsside her. Og jeg ved godt, det lyder som en meget plat ting, og det er der også på mange andre telefoner. Men jeg synes bare, at det er så clean, og jeg har lidt også savnet det på Android. Generelt bare softwaren her på, den er voldfed, og den er hurtig, og den er snappy, og den holder i mange år. Jeg har lidt med andre telefoner, de er for langsomme softwareopdateringer, og det er også bare noget, der er vigtigt at vide. Det er bare sådan det problemet på Android generelt, at de får ikke softwareopdateringer, de bliver glemt efter 2 år. Når du betaler så mange penge for en telefon her, som faktisk ikke er mange penge, den koster 5.400. Det er dyrere end den gamle model, men det er selvfølgelig også mere specs, og der er 5G. Så fremtidssikker på den måde. Så det her er altså en telefon, der vil potentielt set kunne holde i 3-4 år, hvis ikke mere. Og det er altså meget for en telefon i den her prisklasse, synes jeg. Nej, hvad har vi her? Butterfly Tiger Tooth. Butterfly, jeg havde en Butterfly Fade jo. Butterfly Tiger Tooth, den har jeg faktisk ikke fået her, fordi der kom jo på et tidspunkt en opdatering, hvor chromaskinsene kom til de gamle knivespillere. Butterfly, det var lidt mere en ældre kniv, som havde sin egen case, så derfor var den ikke med i den der Chroma Collection der. Men den kom senere, og den har jeg faktisk aldrig haft, så den tænker jeg. Den skulle jeg have. Ved hvad? Lad os tage Shadow Daggers Fade. Dem kender I også godt. Shadow Daggers kender I. Fade, det betyder, vi skal have en feature. Vi skal have en feature. Guys, der er mange ting, jeg sidder og snakker om den her telefon her, men noget jeg faktisk kunne nævne, og noget jeg faktisk synes, der er undervurderet, og det er nok også til mange af jer derude, som gamer. Gaming på telefonen, det lyder ret akavet. Og det har jeg sagt mange gange før i tiden, og det var faktisk indtil jeg prøvede i et lidt, kan man sige, på en lidt anden måde. Fordi man kan jo spille sådan noget som PUBG Mobile, man kan spille Call of Duty Mobile, og jeg har specielt spillet meget Call of Duty Mobile på. Og det fede er, du kan sætte din PlayStation-controller til. Så du kan basically sidde og teste en hel masse noobs, der sidder og spiller med on-screen controls, kan du sidde på den her. Jeg tænker næsten en af de sidste ting her, vi skal slutte af med, fordi jeg har en masse skins i inventory, men jeg tænker, det skal være nogle highlights-agtige. Så det er også nogle sportshandsker, det er på dansk. Ambitious, tror jeg det hedder. Og ja, de er sgu egentlig gode. De passer godt til min Sapphire kniv. Jeg kunne godt tænke mig nogle andre, der passer lidt bedre. Og så vil jeg måske også godt have nogle røde handsker, der passer til min Ruby. Det er lidt i hvert fald mine tanker lige nu. Der kommer nok måske en anden CSGO Inventory Showcase opdateret senere hen. I don't know. Ursus Fade her, det er også den er ret dyr, synes jeg. Jeg ved ikke lige hvorfor, fordi jeg synes ikke, det er det fedeste skin i verden. Det er selvfølgelig en Fade, og det er en Ursus kniv, hvilket er lidt nyere. Men jeg synes, den er lidt smådyr i forhold til, hvad jeg sådan, synes er kniv, der er andre fede, eller der er federe i den prisleje. Jeg synes, at Krampet Doppler eller sådan noget er langt federe end den der for eksempel. Men ja,
Det var en fake kniv, og med den tænker jeg næsten også, at vi runder videoen af. Jeg har fået snakket om en hel masse fede ting, som jeg synes omkring den telefon her. Og for ligesom at sige det once again, hvis I ikke lige fik det med. Begge telefoner, de er 5G. De har den nyeste Snapdragon processor, 865, 8 GB RAM som minimum, 128 GB plads som minimum. Der er ikke noget, der er sparet der. Hvad er forskellen med de to her? Der er lidt bedre kamera i den her. Der er også et kamera ekstra. Skærmen er også bedre, den er 120 Hz frem for 90, men 90 det er sgu også godt, og det tager også lidt mindre på batteriet. Der er 1440p skærm i den her. Der er kun 1080p i den her. 1080p, din mand godt. Trådløs ladning. Og ja, så er den også lidt tungere, og så er den nok også lidt større batteri. Men guys, skal jeg være helt ærlig med jer. De her to mobiler her, jeg kan sagtens anbefale dem begge. Er du personen, der bare skal have det bedste af det bedste, og du skal bare have, altså, du skal bare have en Android-telefon, der makser ud, så kan jeg godt anbefale den her. Kameraet er ikke på niveau med de helt store drenge endnu, men det er meget mere end fornuftigt. Og jeg ved, der er mange af jer, der ikke nødvendigvis tager selfies til Instagram og så videre, og I bruger måske til game på, I skal bare have en snappy telefon. I skal en, der holder længe, en, der lægger og rører ved, en, der lægger og bruger. Snappy, den her, 100%. Hvis I skal lidt ned i pris, så er der altså også den her, som jeg virkelig gerne vil anbefale jer. Og det er som sagt den her Instilla Glow. Den er rigtig fedt finger, men den her Instilla Glow her, som er Fade-versionen. Den kan man også bare få i sort eller grøn. Så med den her kan man også få i grøn eller sort. Det synes jeg er helt klart en af de fedeste farver, jeg nogensinde har set på en telefon. Så guys, er du typen, der makser ud, så er du 8 Pro'en. Er du typen, der bare godt vil have det bedste af det bedste? Og så lige sådan wireless charging, det bruger jeg egentlig ikke. 1440p, det gør jeg ikke så meget. Så vil jeg sige, den her guys, den er potentielt årets bedste køb. Og det siger jeg ikke kun fordi jeg betaler dem, det mener jeg virkelig, når jeg siger det. Det er altså en Android-telefon, der sparker virkelig røv for pengene. And that's it. That's the case. And with that said, konkluderer jeg videoen her. Og jeg håber, at I nød den her slags mix-up video, hvor jeg snakker lidt om min CS inventory, blandet med lidt OnePlus, fordi de var så sødsponsoreret af videoen. Og jeg kan også afsløre allerede nu i denne video, at jeg kommer til at lave en video mere med dem, som bliver lidt anderledes. Og det er ikke noget, der rigtig er set på dansk YouTube endnu før. Så det glæder mig også rigtig til at få skudt en gang her om nogle ugers tid, hvor det er lidt mere forsvarligt at gå udenfor. Så det skal jeg se frem til. Men det sagt, tak fordi du så med den video. Hop ned i kommentarfeltet og så skriv, hvad din yndlingsvideo var omkring telefonen, og hvad dit yndlingsskin er for mit inventory. Og ja, ses i min næste video.